bare lige til startteamet på Strandet. Det er ikke noget hate, det er bare en joke. Ja, I er vildt gode. Vi elsker jer. Okay. Lille Matt Gaming ville have en server. Så kom Logan og skyllede fedrotte væk. Så kom Domina og skød på Rottes krop. Lille bitte Strandet blev atter store. Lille bitte Strandet blev så fucking stor. Så kom Lasse og sked på Kluniks krop. Så kom vi og tørrede Kluniks krop. Lille bitte Strandet blev så stor. I skal virkelig vide, det var ingen hate til Stranden. Det var bare en joke.